Så. Det er min gode ven, han var lidt ven. Han kommer flux tilbage. Så, wow, mor, prøv lige at passe på. Så det er du bare i skattely. Så det siger så, hvad så nu? Her til jul. Jamen, hans mor har lige inviteret alle børn. Ham og så han har 2 søstre. Og deres børn. Det er ham klar. Det lyder det fedt. Okay, for hvor er I cutie. Fight. Nej! Hvad så, Sofie? Nej! Kæft, der er dårligt lys alligevel, men det er sgu vores juleaften herovre. Der er sgu sådan lidt at være en lampe. Og her er der fucking mange gaver. Hvis man kan sige det. Starter her. Går lige så stille ud. Så legetøj og alt muligt Lego, pis og lort. Så går vi herom. Gave. Så skal jeg lige prøve, så Mia kan lade være med at ramme en gave. Wow, shit, man. Det er fandme sygt. Ud igen. Hvad skal der ske? Hvad så? Kører det for jer? Sover den lille sted egentlig? Ja. Hej bedstemor, hej bedstefar, hej mor. Hej, hey onkel Jakob. Hej onkel Jakob. Hvad så? Hvad fanden er det her? Tænd nu det fucking lys, mand. Pro skills. Har vi en masse sprut her. Alt slags. Jeg skal lige prøve at passe på, at jeg ikke lige falder. Øl, helt lortet. Legetøj. Miau. Har vi alt muligt lort her på hylden. Min mor og min onkel. Min oldefar. Og min mor. Noget lort. Ikke værd. Kom ind til det mørke rum. Tænd lige lyset. Kapow! Så vil jeg lyse. Her skal jeg sove. Ja. Her er der min coke. Skal der noget? Wow. Holy moly. Det skulle egentlig lyse nok, den der. Chase. Der skal sgu ikke særlig meget her. Herinde. Lægger lige noget lys. Wow. Der er sgu da rimelig meget shit. Noget spændende. Hvad fanden er det for et rum, det her? En yellow. Hold det hele kæft. Det skal sgu da lige. Okay. Hvordan fanden hører det op på, hvad?
har vi den lige. Ej. Hvor skal man? Nå, hun er... Ja, så... fuck, det er pis. Væk med lort. Har vi en fuld vand? Er det klamt badeværelse? Hvor? Og alt muligt lort. Har vi gamle syne. Shit, man. Jeg har det lort kød. Hvad så, Fritze? Hej, Fritze. Hej, Fritze. Nå, vil du gøre noget? Vi ses. Hej, bedstemor. Nej. Jeg vil også gerne have en opgave. Det er Jamen, du skal ikke lige sige noget, mor. Ikke noget lige nu. Du skal ikke ødelægge min video igen. Igen. Hej. Det er en fejl. Oh, Det er en fejl 40 fra din mors side. Værsgo, skat. en fejl 40 endda. Ja, slap af. Hej, Emilia. Hej, bedstefar. Tja. Han er rigtig god med. Ja, det skal jeg ikke skide her med. Jeg tror jeg lige, vi går ovenpå igen, tror jeg. Så kan jeg se. Da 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 da. Har vi alt muligt pis. Jeg vil bare sige tak. Husk at subscribe, like og alt det der pis. I må have en god juleaften. Ses.